Her er Majse. Majse er 6 år, mangler begge fortænder og kan ikke lide tomater og peberfrugter. Det nye spækbræt fra Toddler gør det lettere at tage børnene med i køkkenet på en sikker og sjov måde. Med de 6 tilhørende afskærmningsplader med forskellige størrelse huller, vælger barnet hvilken plade, der passer bedst til den grøntsag, der skal skæres ud, sætter pladen i spækbrættet og stikker grøntsagen igennem hullet. På denne måde kommer barnets hånd aldrig i kontakt med knivens blad, da barnet holder på den ene side af afskærmningspladen og skærer på den anden. I enden af spækbrættet er også en opsamlingsbakke, hvor barnet kan skubbe de udskårne grøntsager over i, for efterfølgende let at hælde dem over i en skål eller gryde.